Hej YouTube Danmark. I dag der skal vi finde ud af, hvor danske mig og Bubski vi er. Det bliver rigtig sjovt, så lad os bare komme i gang. Vil du springe køen over? Jeg vil. Altså, hvis det første tanke, der lige kommer op til mig, det er bare ja. Jeg vil springe køen over, og det gør jeg både i bil, og jeg gør det også gerne hvis man er nede i supermarkedet og sådan noget, så springer jeg altså også køen over. Hvis jeg kan komme til, for eksempel, hvis der åbner en ny kasse, og jeg står nummer 5, så hopper jeg lige hurtigt over den nye. Altså, det gør jeg. Og det er ikke fordi min tid det er mere værdsat, men jeg vil bare gerne hurtigt ud. Gør du ikke det? Jo, man håber på. Man spørger jo næsten om, er der ikke åbner der en kasse mere snart? Åbner du ikke en kasse mere, så går jeg bare herover og venter nemlig imens. Jeg ved ikke. Hvad med bil? Jeg tror, det har meget at gøre med. Jeg har sgu ikke nogen bil med. Jeg overhælder folk på cykel, når jeg skal frem. På cykel, nej. Jeg plejer faktisk, at når der er kø i krydset, ikke? Så plejer jeg lige at køre ud på vejen, og så lige foran dem alle sammen, så jeg holder foran stregen. Så bare lige så jeg kan komme først afsted, når det er, fordi der så kommer Henning eller der på sin gamle cykel. Men du kører også på racer jo. Ja, præcis. Så jeg vil jo ikke være bag Henning og Laura, der sidder der og kører cykeltur der. Jeg føler bare, det er dårlig stil for mig at gøre det på den måde, for jeg kører på sådan lidt gammelmandscykel. Så hvis jeg kører op foran de andre, så venter jeg alligevel bare på, at de overhaler mig alle sammen bag, så bliver jeg kørt så langsomt. Det er mig, der skaber kø. Ej, der vil jeg sgu se Vikings. Det bliver sgu for kedeligt med det træspil der. Jeg har ikke set Queen's Gambit, men jeg har hørt, at den skulle være god. Men jeg kan godt lide Vikings. Ja, det kan jeg også. Jeg synes, det er meget nice. Den fremskynder nogle fede ting. Det er dansk, ikke? Jamen, jeg synes, man synes, det er fedt i sådan, ja, men vi skal have Kattegat. Ja, for helvede, vi skal have Kattegat. Så sidder man og tænker, ikke? Ja, vi skal flække dem derovre, mand. De svenskere. Det er nice. Hvad siger du, Bubber? Ja, jeg synes, altså man kan jo se på mig, at jeg har et fuldskæg her, så jeg ved ikke. Ja, jeg kan sgu bedst lide at skæg, altså den der lille du der, der folk godt lide. Hvis du kunne gro et skæg, ville du så gøre det? Nej, jeg tror, jeg vil ligne sådan du synker lige på den? Ja, men jeg tror, jeg vil ligne sådan en lille hulemand, der bare vil rende rundt. Ja, okay. Nej, jeg kan godt lide skæg. Sommer eller vinter? Sommer. Ja, sommer. Ja, jeg synes, det der er mest nederen ved sommer, det er når man cruiser i sin cabriolet, og det bliver for varmt derinde. Det kan godt irritere mig lidt, ikke? Ja, badebukser i sauna. Altså, er det med eller uden badebukser, så er det med badebukser. Andet det bliver sgu for klamt. Badebukser, eller jeg ved ikke, sauna det er sgu lidt spurgt. Altså, jeg føler sådan lidt, altså jeg går sgu da bare over det håndklæder eller et eller andet. Jeg ved ikke, jeg har aldrig været i en sauna sådan 2 minutter. Jeg tror, jeg går derind, ikke? Og så får det bare sådan, det er ligesom mig. Men det er som om, der er nogen, der siger, at du skal lige vente til det, og så er det rigtig dejligt, fordi du sveder, og det er godt, og det er sundt, og så videre, ikke? Men det føles virkelig nederen. Ja, det er som at løbe en tur uden, og bare, det er forfærdeligt. Ja, jeg kan heller ikke lide det. Jeg kan virkelig ikke lide sauna. Ja, så må det jo næsten være, jeg har jo ikke noget at køre, så må det være med at bruge ringeklokken i trafikken. Ja. Det ved jeg ikke, jeg har ikke nogen ringeklokke, jeg råber bare folk, når de kender sådan. Råber du til dem? Jeg købte sådan en cykel online, ikke? Og så tænkte jeg jo ikke, man skulle have en ringeklokke, det skulle man bestemme siden af, det fik jeg ikke. Det er jo ulovligt. Du skal have en ringeklokke. Det ved jeg godt, det er ulovligt. Det er jo totalt crime rider, det der. Du har da også gået over på det. Det er jo ligesom, hvis ikke jeg har noget, hvis ikke jeg kan dytte min bil. Så bare rulle vinduet ned og ryk der! Godt lige nu. Det er rigtig klamt udenfor lige. Nej, det kan ikke blive for koldt. Nej. Det vil fandme være mærkeligt. Bare sådan lige komme ind og sådan. Ja. Hvor skal du hen? Det skal jeg slet ikke røre ved overhovedet. Det er helt Ja. Lad os sige, at der kun var pladser ved siden af folk. Sådan er det jo nogle gange, når du kommer ind. Så tror jeg heller bare, at du stå op. Okay, det er sgu da ærgerligt. Jeg gider ikke sidde ved siden af folk, så har lige pludselig corona, mand, og så er det også. Det gider jeg ikke. Nej, det gør man ikke. Det er nu sgu ikke. Altså, hvis jeg blev spurgt først... Vil du starte det sådan? Jeg vil ikke starte. Det vil jeg ikke selv. Altså, det vil, men jeg har prøvet før, hvor en gammel dame begyndte at snakke til mig. Og så kan man godt snakke videre. Men selv at starte, nej, det er for underligt, ikke? Så står man der og nå, det er godt vejr. Ja. Det er 20 grader. Hvad skal man også snakke om? Ja, sådan. Rugbrød. Det går satme på. Det er dansk. Det er satme hvad pålæg der er. Altså, hvis der er skinke eller ost, så laver du fandme ikke en rugbrødsmad. Jeg skal slet ikke have ost på. Jeg skal slet ikke have ost overhovedet. Jeg skal slet ikke have ost. Altså. Tønden. Ja, tønden, det er godt. Så kan man spise flere. Ja, det føles bare bedst, altså. Jamen, de der tykke amerikanerpandekager, man kan ikke sådan få dem sammen og putte noget ind i, for man kan ikke spise det ovenpå. Det er også bare ikke. Jeg voksede op med tynde pandekager, lavet uden så meget sukker, og så med ost og skinke i. Det er sådan, jeg tror, det er meget fransk.
fordi min mor hun har boet i Frankrig. Så det fik vi faktisk sådan en gang om måneden. Så du spiser det med skinke og ost og syltetøj eller? Nej, kun skinke og ost. Og så kan man godt lige tage 1 eller 2 med syltetøj og sukker eller et eller andet, ikke? Eller Nutella. Men også ost og skinke, så det også bliver... Det er jo fordi, vi fik dem til aftensmad. Du har lige sagt, du ikke skal have ost. Ja, men i en pandekage er det fint nok. Men ellers skal jeg ikke have ost. Hvis jeg skal have ost, så skal det være smeltet ost. Men den er sgu da smeltet i en toast. Ja, det er også rigtigt. Der er ikke nogen, der kan tage en toast på den skinke og en... Det er også rigtigt. Der vil jeg godt... Det siger jeg undskyld for. Der er for hurtigt ud. Smeltet ost i en toast, det er godt. Ja, fint. Nick og Jay, altså. Det er fordi, det er vores tid, tror jeg. Ja, det er vores generation jo. Nick og Jay. Til Nick og Jay. Ja, det ved jeg ikke. Det gør jeg ikke. Whatever, man tror, jeg har ikke danset til dem, men du kan godt lige vise det der igen. Nej, det kan jeg sgu ikke. Det var fandme klart. Cykle. Den er svær. Det kommer an på, hvor langt man skal. Ja. 3 km eller mere. 3 km eller mere, så cykler man. Ja. Men det er fandme også øve. Altså sådan, jeg synes, hvis det er dårligt vejr, så er det altså mere øve at cykle, end det er at gå. Det ved jeg ikke, fordi jeg føler ligesom vinden og alt det der lort for mig bare i hovedet hele tiden. I forhold til, hvis man går, så kan man ligesom gå med hætten og lige knuse det. Altså, jeg vil sige, hvis jeg skal okay langt, og cabrioleten lige pludselig gå i stykker, så tror jeg, jeg tager cyklen. Ja, fuck, det er smørbrød, det er godt. En æg med rejer, den er god. Så en fiskefilet. Og så, ja, det var det store stykke af. Altså, nu spiser jeg ikke også kød mere, men ikke har det. Vælger du de der store der, eller vælger du de der små håndmadder? Jeg vil hellere håndmadder. Ja, mange små håndmadder, ikke? Det er lækkert. Ikke rejer, det er sgu lækkert. Fiskfilet. Jeg vælger smørbrød overalt, hvis jeg kunne, men det er så skide dyrt. Overalt? Ja, men sådan, altså, nej. Altså, hvis jeg skulle... min mor spørger mig, hvad skal vi have at spise i aften? Og jeg kan få diverse takeaway indisk, hvor det var så Der er sgu ikke enig. Det er sgu sådan noget, jeg spiser til frokost. Ej, det er lækkert. Jeg kan have smørbrød til aftensmad hver aften, det er helt sikkert. Altså. Det er fandme lækkert. Okay, fint nok. Ja. Skulle du have dit ebekit eller et eller andet på sushi? Ja, det skal jeg. Jeg er sushi og sidder i cabriolet. Det var denne gang for Hvordan skal du? Hvis I synes, det her var fedt content, så husk at like og subscribe og kommentere under, så kommer mere af det.